når folk får at vide, at jeg arbejder på tur. Ja. Den måde, de reagerer. Nogle af dem, de reagerer sådan. Nogle af min familie har arbejdet der. Men når nogen, som ikke kender Tule, får at vide, at jeg arbejder der, så kommer der mange spørgsmål. Hvordan er Tule-livet? Hvordan lever I? Hvordan er forholdene? Jeg plejer altid at sige, at det er sådan et once in a lifetime experience, når man det der Tule-livet.